Ja, hvor er det smukt. Jingle Bells, en af verdens bedste melodier. Hvad kan gøre en mere lykkelig, det ved jeg ikke. Velkommen til Artistisk Selskabs julestue. Og jeg skal jo med det samme sige, at julestue, det er jeg jo ikke særlig vant til. Og en af grundene til, at jeg har tænkt mig at lave en, det er, at jeg er blevet ringet op af flere forskellige medier, som gerne vil have historier om, hvordan holder ateister jul. Og så kan man jo spørge formanden for Artistisk Selskab. Og jeg har aldrig holdt jul. Så det her, det er mit første forsøg i at lave lidt forskelligt julepynt. Jeg har et kalenderlys her. Det er grønt, og det står en rød skål. Jeg har et juletræ. Nogle hemster gemser, det skal forestille slik med sløjfer på. Og et lille tableau. Eller hvad man kalder det. En julemand, der hænger i et træ. Jeg ved ikke rigtig, hvor godt det billede er, men den kostede en 10'er, og det var fedt. Og der er en rød julestjerne her, og en snemand. Så man kan sige, at jeg er lidt en amatør, men jeg gør, hvad jeg kan. Og hvorfor holder vi så julestue? Ja, det er jo ikke bare for at holde julestue og lave gak og gøjl i den. Der er jo faktisk en god anledning. Julen er jo en tid, hvor man tænker på sin familie, man tænker på sine venner, og man skal måske også tænke på dem, der ikke umiddelbart er ens venner, men som er nogen, man har en kommentar til i løbet af det år, der er gået. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi har haft en annonce i en lokalavis nede i Sønderjylland, nede i Sønderborg, hvor der var en præst, som mener, at evolutionen er blevet en religion. Og derfor så skal den nedkæmpes for enhver pris. Og han fortæller også sine konfirmander og andre mindreårige, at jorden kun er 5.500 år gammel. Det er præsten Mads Jakob Jakobsen, jeg taler om. Han skrev det i en artikel, og det er veldokumenteret. Vi har også, jeg har skrevet en artikel om det på vores Facebook-side. Og jeg tænkte, at jeg ville tiltænke ham en kærlig tanke her i julen. Fordi det lyder som om, at han trænger til at, ligesom at få lidt lærdom omkring videnskab. Han kommer vist nok fra en videnskabelig uddannelse. Men da biskoppen ligesom vil sige til ham, måske skal du have noget efteruddannelse i forhold til evolution og teologi, hvordan hænger de to ting sammen, så takker han pænt nej. Og jeg har det sådan, at hvis man fortæller om religion i kirken, hvis man fortæller om Gud og Jesus i kirken, jeg er jo ateist, så jeg synes jo lidt, det er noget nonsens det hele, men lad nu det ligge. Det er i hvert fald veldeklareret, hvis det foregår i en kirke, og man har et religiøst budskab. Men hvis man har nogle konfirmander, hvor man ligesom fortæller dem, at evolutionen fører til, at man har en dårlig etik. Det fører næsten til det tredje rige. Holocaust er en sammenligning, der tit kommer ind i billedet her. Altså, det fører til, at vi rask væk siger ja til at abortere børn, som ikke lige er sådan, som vi gerne vil have det, at vi kan hjælpe ældre ud af deres lidelser ved aktiv dødshjælp, simpelthen fordi, at det er upraktisk. Og som han siger i sin artikel, formålet med det her, det skal være, at dem, som er raske og friske, jamen, de får den profit ud af det, at, som de kan bruge i deres eget liv. Altså, jeg synes, det er et fortegnet billede. Og hele ideen om, at hvis man anerkender et faktum, og det skal man lige huske på, man skal anerkende et faktum som viden. Det er ikke tro længere, når noget er et faktum. Så må man også anerkende evolutionen. Og man kan jo ikke sige, jamen, hvis det rent faktisk er sådan, det er sket, at vi er kommet her på jorden, så gør det os til dårlige mennesker. Det tror jeg absolut ikke på. Det er en fejlslutning. Når man så oven i det topper det med at sige til de unge mennesker, som man jo et eller andet sted er lærer for,
og altså et forbillede overfor, at der findes ikke beviser for evolutionsteorien. Så synes jeg godt nok, at man er ude på et skråplan. Jeg voksede op i Jehovas Vidner og fik at vide, at der var ikke nogen beviser for evolutionsteorien. Det fandt jeg så ud af senere, at det var der. Så derfor er jeg selv lidt sårbar over for det punkt. Så i al videnskabelighed og i al, hvad skal man sige, i den bedste mening, og selvfølgelig også med et glimt i øjet, så fandt jeg på den perfekte julegave til vores kære præst, Mads Jakob Jakobsen. Og det er denne bog her, den hedder Liv, den fantastiske historie om evolution. Og det er altså en børnebog, som forklarer helt elementært om, hvad evolutionen er for en størrelse. Og derfor er der en tidlig julegave på vej til dig, Mads Jakob Jakobsen. Jeg håber, du tager vel imod den. Vi sender den godt nok med et eller andet postfirma, så jeg kan ikke garantere, hvornår den kommer frem. Men jeg pakker den i hvert fald ned her i dag, den 8. december. Og det er med en kærlig tanke. Og så skulle man tænke, så er det gjort ved det. Det er en præst. Ja, det er en præst. Og det er kun en af præsterne i den danske folkekirke, der er 2500 af slagsen. Hvad skade kan det gøre? Og der læste så en forunderlig artikel i Kristeligt Dagblad, ateisternes favoritavis. Det var ikke intet mindre end DF's folketingsmedlem Alex Arntzen. Og han sagde altså, det her med, at vores præst her, Jakob Jakobsen, udtalte de her ting om evolutionsteorien, det affødte jo den her reaktion fra biskoppen, som ville have ham ind til en kammeratlig samtale. Og der skriver Alex Arntzen, Dansk Folkeparti, i Kristeligt Dagblad, at hvad skal vi egentlig med biskopper, hvis ikke en præst må sige, hvad han tror på? Og så nævner han, og så siger han en ting, at evolutionsteorien, det er nok et godt bud på, hvorfor vi er. Den er et godt bud. Det siger han trods alt. Det skal han have. Æres den, der æres bør. Men han siger, det er en teori. Og det betyder, at vi mangler den sidste brik, for at vi egentlig kan vide, at det faktisk er det, der er på plads. Og det synes jeg er et problem, at vi har en folkevalgt politiker, en magthaver, en der laver love for alle os andre. Ikke mindst på kulturområdet og på formidlingsområdet omkring viden. At han kan få lov til at sige sådan nogle ting i medierne, uden at han lige bliver sat en lille bitte smule på plads. Alex Arntzen, jeg har en bog på vej til dig også. Ja, nu behøver jeg ikke tage den op her, men det er den samme bog om evolutionsteorien. Se, i videnskab, der er alt en teori. Man kommer aldrig frem til, at det er viden, fordi man hele tiden ved, at man kan forbedre teorien. Man bliver hele tiden klogere på teorien. Man skifter noget gammel viden ud med noget ny viden, osv. osv. Men det betyder ikke længere, at det ikke er et faktum. Teorien om tyngdekraften er stadigvæk en teori. Det er bare ikke sådan, vi taler om det i det daglige. Så der er tale om en sprogforbistring her, hvad jeg kalder det. En teori, ja. Men en videnskabelig teori er stadigvæk et faktum. Man starter med et gæt. Man observerer noget. Man laver en hypotese. Man tjekker det. Man måler det. Man eksperimenterer. Man tilretter hypotesen. Og til sidst er den så velunderbygget, at vi har at gøre med en videnskabelig teori. En videnskabelig teori er et faktum. Evolutionsteorien er et faktum. Der mangler ikke en brik til at forklare os, at hvorfor vi er her, kan forklares ved hjælp af evolutionen. Men vi kan hele tiden blive klogere. For nu at skære det lidt ud i pap og sammenligne det med noget, der ikke er helt en til en, det er jeg godt klar over. Men for eksempel 2. verdenskrig, det er et stort kompleks af forskningsområder, historie, sociologi, socioøkonomiske teorier, militærhistorie, strategi, alt muligt.
Vi havde nogle grunde til at tro, at noget skete et sted på grund af nogle andre ting, og så fandt vi ud af senere, at det var ikke rigtigt. Så tilretter vi det. Vi bliver hele tiden klogere på 2. verdenskrig. Vi får hele tiden mere viden omkring det. Men der er ikke nogen af os, der betvivler, at 2. verdenskrig er et faktum. Og det er sådan, man skal anskue teorien om evolutionen. Evolutionen er et faktum. Men vi bliver hele tiden klogere på det, og vi bliver aldrig færdige med det emne. Så derfor, kære Mads Jakob Jakobsen og Alex Arnsen fra Dansk Folkeparti, nu vil jeg i julestuen her simpelthen begive mig ud på noget, som det er næsten ærefuldt, men nu regner jeg ikke mig selv for at være så vigtig, så det er en ære. Men altså, hvis der er noget, jeg ikke kan finde ud af, så er det et par gaver ind. Men jeg vil prøve alligevel. Så nu giver jeg det et ærligt skud, og så sender jeg den her bog til jer. Og jeg skal lige bruge en saks her. Og jeg har købt noget fint julegavepapir. Det er første gang i mit liv, jeg har gjort det. Måske kan I bedre lide billedet, når jeg sidder sådan her, men det kan jeg altså ikke gøre. Og vi har bogen her, og jeg klipper. Jeg vil sige en ting. Og det er, at jeg har lært af De Nattergale og The Kartoffel Woman. Fordi da jeg skulle købe julepynt til dag, så sagde jeg, nu er der simpelthen rigeligt, men jeg kan godt se, der kan aldrig blive nok julepynt. Hvis først man har været i gang, så er der ingen vej tilbage, og jeg har simpelthen fået købt for lidt. Men sådan er det. Det er det første skud. La, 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 la. La, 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 la. Så sætter vi der. Det her, det bliver simpelthen godt. Ja. Det er så den første flotte pakke. Jeg ved faktisk ikke om gavepapiret vender rigtigt. Fordi hvis jeg kan mærke på, hvordan bogen er, så vender julepyntet på hovedet. Men er det noget, man opdager? Det ved jeg ikke. Og så vil jeg lige signere det med sådan et lille klistermærke her. Det er de få, vi har tilbage. Vi skal nok få lavet nogle nye. Men altså, det er jo også bare lige for og sende en hilsen, og med det vil jeg bare gerne, sådan her, jeg ved ikke, om det kan komme med på kameraet, og så har jeg skrevet en lille hilsen til både Alex og Mads Jakob Jakobsen, Alex Arnsen og Mads Jakob Jakobsen, får også begge to et lille julekort med. Og det bliver pakket ned i en papkasse, som kan tåle at få lidt skrammer på vejen. Og så vil jeg sige til alle jer, fordi nu er det også lidt et selvhjælpsprogram, eller hvad skal man sige, sådan noget med, hvordan laver man mad, hvordan laver man julepynt. I kan se her, hvordan man ikke helt skal gøre endnu. Men sender man en gave til en DF'er, som godt nok er selv det bedste tanke, men der kan være et strejf af satire. Så lige for at modgå den måske lidt rentende modtagelse, så kan man jo lige sprinkle lidt Dannebrog-flag ud over gaven. Det gør jeg så også her i det her tilfælde, bare for at vise mine gode intentioner. Så kære Mads Jakob Jakobsen, kære Alex Arnsen, ha' en rigtig, rigtig god jul. Og det samme vil jeg sige til alle andre derude. Ha' en rigtig, rigtig god jul. Og måske ses vi til et par små julestuer mere her i løbet af december.